Hold dig fra de blå energidrikke i fitnesscenteret. Nu skal vi lave en rigtig kondidrik, og den laver vi på blenderen her. Og den er altså rigtig fin at drikke efter træning. Den er meget grøn, og den er fyldt med masser af gode lækkerier. Vi skal have noget banan dernede til at give lidt sødme. Normalt, når jeg laver smoothie, så anbefaler jeg, at forholdet er 50-50, altså 50% frugt og bær og 50% grøntsager. Så vi kunne med rette lige komme noget bladselleri ned for at se, om vi kan holde balancen her. Så der har vi bladselleri. En stilk bladselleri. Vi kommer en 5-6 cm agurk derned. Vi skal have en lille håndfuld spinat derned, og det kunne også have været frosset spinat. Vi skal også have noget avocado, og der skal vi faktisk have en hel avocado i den her smoothie, og den er med til at give sådan en meget cremet konsistens. Yes. Og grunden til, at det er en god idé at putte grønne ting ned i blenderen efter træning, det er jo fordi, de er super basiske og hjælper med til at neutralisere syreophobninger i kroppen. Sådan der. Så kommer vi noget ingefær i. Når vi træner, så river vi faktisk vores muskler en lille smule i stykker, og det skaber faktisk en lille smule inflammation, en lille smule betændelsestilstand i musklerne, så derfor vil vi gerne have noget ingefær i, som er antiinflammatorisk. Kommer vi ned, som det er, som I kan se, har jeg ikke skrællet den voldsomt fint. Jeg har sådan lige sådan taget det værste de steder, hvor jeg ikke synes, den var særlig pæn. Så kommer vi det her ned. Og så skal vi have noget citron i, og der vil jeg altså anbefale at skrælle citronen, og det gælder også, hvis man putter limefrugt i sin smoothies. Så mange af de der citrusfrugter, som jeg jo bruger i juicemaskinen med skrald, dem kommer vi i her uden skrald. Så den har jeg lige skrællet, og så er det en god idé lige at tjekke, at der ikke sidder nogen kerner, fordi de gør det altså ikke godt i en smoothie. Sådan der. Og eftersom det er en smoothie, der er god at drikke efter træning, så kan vi også overveje på en lille smule proteinpulver i, og der bruger jeg Plantforce, som er et vegetabilsk proteinpulver, men der findes jo mange forskellige typer. Man kan godt undlade det. Det er ikke sådan, at opskriften kommer til at smage dårligt, hvis vi ikke kommer det i. Det er et neutralt proteinpulver, så det er ikke sådan, at det smager af chokolade eller vanilje. Cirka et par spiseskefulde, sådan der. Og det er jo en anden ting, der sker, når vi har trænet, det er jo, at vi rent faktisk rykker musklerne en lille smule i stykker. Så det er godt at få noget protein eller retter og nogle aminosyre, som er byggestenen til protein efter træning. Og så kommer jeg lige 3 dl rismælk i her på slump. Sådan der. Og så kører vi lige en tur med blenderen her, så skulle vi gerne få en super flot og smuk grøn smoothie. Velkommen til min verden. Så har vi en super lækker all-round smoothie, som er rigtig god efter træning. Velkommen.